Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon X. Som altid må jeg gerne efter et like og en kommentar dele serien med jeres venner. Og selvfølgelig blive en del af Bjørnebanden ved at abonnere på kanalen. Og lad os så komme tilbage til spillet. Jeg fandt nogle penge til at købe det her suit. Så vi har et nyt fashionable suit her. Og vi har sådan en fed gul cykel, som passer til. Jamen, det hele kører. Ved du hvad, vi skal videre. Vi har fået et badge. Vores andet badge kun. Wow, det tog noget tid. Så lad os smutte videre. Vent, er det her, man kan få Eevee'er? Jeg føler, det er her, man kan få Eevee'er. Jeg føler, det er det her græs. Er det det her græs, vi kan få Eevee'er? Det er en Snubbull. Det er ikke det, det er ikke dig, jeg vil have fat i. Men du er en fe-type. Det kan man sige. Hvis vi gerne vil have en fe-type på vores Pokémon Hall, så er det måske lige her, vi skal få fat i den. Vi kører lige noget af det her. Hvad er overhovedet godt mod fe-type? Pokémons? Det ved jeg faktisk slet ikke. Er det spøgelser? Nej, det er nok ikke spøgelser. En quick attack, den dør du ikke af, vel? Jeg vil gerne have en... Okay, jeg tror, vi kan køre en til. Så jeg tror, vi kan fange den her lille dejlige... Det er sjovt, hvis man går tilbage og ser nogle af mine, hvad hedder det, mine Pokémon Go-episoder. Så er der et afsnit, hvor jeg jagter en Snubbull. Rimelig heftig, jeg kalder den Snubbull, og folk blev mega sure på, at jeg kaldte den Snubbull. Men det er okay. Sådan det. Jeg synes, det er sjovt, at kalde den Snubbull. Okay, vi kaster lige en almindelig Pokéball. Jeg synes, den er ret lavt nede HP-mæssigt, så kan være, at vi kan få den her på det her forsøg. Ja. Ja, sådan. Vi fik den. Snubbull was caught. Thank you. Sweet. Added to Pokédex. Hvad står der om den her dejlige Pokémon? Der står hvad? Der er mange kvinder, der kan lide at lege med den. Åh, nej, nej. Jeg vil faktisk ikke... Jeg synes faktisk, den har et godt navn. Whoops. Afsted med dig. Det er lige før, vi skulle næsten have en fe-type Pokémon. Fordi... Fe-typerne er første gang, de overhovedet er med i Pokémon. Det er de her spil. Der, jeg husker rigtigt. Der har vi en Eevee. Ah, hvor godt. Ved du hvad, vi skal lige tage den her stille og roligt ned i HP. Så vi tager lige en quick attack. Det kan vi godt gøre to gange i hvert fald. Så lige før vi skal skifte Oddish og få den paralyseret. Ja. Det er så ikke Oddish mere, det er Gloom selvfølgelig. Det skal jeg så også lige selv huske. Slap lige af, Eevee. Jeg kan simpelthen aldrig stole på noget som helst. Ved du hvad? Samse, I skal lige gøre noget her. Det kan godt være, at vi skulle prøve at køre med Eevee og så lave en Sylveon igen. Det kunne være ret sjovt at have en Sylveon igen. Jeg har dog haft den i en af mine gennemspillinger. Men Sylveon er nice. Stun Spore. Ja, det bliver det, vi kører med. Og vi skal selvfølgelig... vi får lige meget hvad, så får vi jo rent faktisk en fe-type Pokémon. Men det er senere i spillet. Det er meget senere. Spoiler alert. Nej, det er fordi Sonias, som er den legendariske Pokémon i spillet, det er en fe-type Pokémon. Og den regner vi jo selvfølgelig med, vi får. Det kunne være, at vi faktisk prøver at fange den med en Luxury Ball. Fordi hvis vi vil have en Sylveon, så skal den jo faktisk være glad for os. Okay, det var den ikke glad for. Nope. Har vi noget, som ikke giver noget skade mod den? Eller, hvad attack-mæssigt har du? Du har en masse skrald, der slår den ihjel. Okay, vi prøver det igen. Kom så, Luxury Ball. Vær lidt bedre. Vær lidt bedre. Okay. Hvad er det? Den kurerede lige sig selv. Hvad er du for en? Hvad sker der? Okay, vi prøver lige at kaste en Great Ball i hovedet på den i stedet for. Godt nok en irriterende en, den der. Nå, men i hvert fald så, det er vildt nemt i det her spil af en eller anden grund at få fat i de her Pokémon'er. Jeg synes ofte, de er sådan godt gemt og sådan noget, og jeg kan huske, at det allerførste Pokémon-spil, der fik man jo kun én Eevee. Jeg kan ikke huske, om man også kunne få fat i den igennem sådan
et gambling-spil, der var i det, men oh my god, I, vi slap nu af. Har vi et eller andet skraldangreb, som vi kan gøre et eller andet med? Fordi det her, det er åbenbart ikke godt nok. Har vi noget skrald? Vi har intet, der er skrald. Åh, det er nu, vi skulle have force swipe. Det er faktisk rigtigt. Godt være, at Comkine og sådan noget skal have det. Bare lidt voldsomt at lære et sådan forholdsvis dårligt angreb til en af de bedste Pokémon'er, man har. Det kunne ikke være sjovt. Men vi har force swipe. Stop det! Så er det også godt. Please. Altså, den har jo ikke engang været tæt på at blive fanget. Er den så svær at fange? Åh, tak. Okay. Jeg troede lige, at det her det skulle til at blive pinligt. Okay, så for alle jer, der ikke ved, hvor der er en Eevee, så er de her. De er her i spillet. Fik aldrig den Pikachu. Åh, vi kunne få en Jolteon selvfølgelig. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal. Skal jeg have Eevee med? Og hvem skal smides ud så? Vi skal i hvert fald lige tilbage og heale op, fordi jeg er en kæmpe idiot her og får sygt meget skade. Hvordan får man den der Espeon, som er den der psykiske version? Rock Tomb har jeg ikke lært min Amumamura. Det skal vi lige have fikset. Ej, vi har sådan en sygt godt stenangreb, jeg ikke har fikset. Plus vi har den der boosted item til den. Jeg tror faktisk, Amura kan blive ret god, så det eneste, jeg havde virkelig store problemer med sidste gang, jeg spillede med den, det er, at den er mega langsom. Og det er altså det er kritisk i det her spil. Langsomme Pokémoner, de får ofte ret mange problemer. Virkelig ikke så godt at være langsom i Pokémon. Der var Rock Tomb Use, og... vi kan faktisk også lære det til... What? Der er mange, der kan lære det. Sindssygt, at der er så mange, der kan lære det. Hvorfor er det? Takedown. Mist vil gøre mist. Okay. Vi tager lige, vi siger farvel til takedown. Okay, det er faktisk ikke et 100% angreb. Nå, jeg tror faktisk, det var. Nå, det er 95. What? Okay, stenet. Hvorfor er det 95 og 60? Det må kun et eller andet ekstra, så. Nå, jeg tror, det kan få speedstat i hvert fald til at falde på dem, man angriber på, så de bliver langsomme. Ej! De er bare sten, er de ikke? Ah, det er det her område. Aha. Ej, wow. Hun ligner lidt min mor. En skiplume. Det er... faktisk Amura, vi skulle have haft her, ja. Det er ikke så godt for... Vi har ikke noget, vel? Nej, vi har ikke noget. Men den er vist også god mod os, er den ikke det? Eller vi skifter lige til Amumamahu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 m
og is er godt mod græs. Fairy Wind. Aha. Okay, det var heldigvis ikke godt. Så er det så spændende, om vi er hurtigere end den. Som jeg sagde lige før, så er Amumurumura helt vildt langsom. Ja, det... Case and point. Kom så, lille ven. Hvor meget skade gør du på den? Rigtig meget. Mega fedt. Okay. Hvad har vi ellers? Lasse, level 26. Azumarill. Yes, vi skifter til... Det er faktisk ikke så klart, hvem vi skifter til, men jeg tror, det er samme. Så skal vi købe noget... Vi kører poison. Poison-tingen her. Jeg håber, den ikke har is eller sådan noget plat. Det kunne den godt have. Poison powder og så Venushock. Yes. Så double damage giver vi nu med Venushock. Så den bliver sikkert one-shotted. Hvor defense curl, det tror jeg ikke, den får noget ud af. Fordi jeg tror ikke, at det her angreb tæller som et fysisk angreb. Og jeg tror, det er det, den beskytter sig mod. Det her, det gælder som sådan et magisk angreb, eller hvad det hedder. Tror jeg. Nu ser vi lige her. Det gør næste her, mester. Boom! Det er nice, det der. Den er overhovedet ikke lige så god som... Jeg ved... Har I set min Ultrason gennemspilning? Det er blevet... Marini og Toxapex er blevet nogle af mine absolute yndlingspokémoner. De er for vilde. Okay, vi får simpelthen... Skal vi sige farvel til Quick Attack? Quick Attack er faktisk bare lidt rart at have.
tage det. Roost gør det, at man den faktisk, jeg tror, den får halvdelen af livet tilbage, den her flyvende Pokémon, så det er ret sindssygt. Eller det kan det være. Dunsparce er en mærkelig elektrisk Pokémon, som jeg tror, vi faktisk stadigvæk er okay mod. Vil du prøve lige at køre her? Ej, Dunsparce, du er en mærkelig elektrisk Pokémon, som jeg tror, vi stadig er gode mod. Er du det? Det tror jeg stadig, vi er. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Får Gloom egentlig venner? Flop, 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 flop. Okay, Gloom. Hvad så Samse? Et stykke Venushock lige face. Så. Hvordan overlevede den? Var det brugt en Sturdy? Men til gengæld så bliver den poison det hele. Okay. Og vi når ikke at falde i søvn. Ej, hvor lækkert. Ej, hader jorden. Skulle vi lige skifte ud til at bruge en af de andre Pokémon'er lidt? Fordi jeg synes godt nok, at vi har brugt... Til gengæld så er det det der med Lasse. Han giver os ret mange penge. Og jeg køber jo fashionable tøj, kan I godt se her. Så det er ret vigtigt. Ej, okay. Vi bruger den lige mod ham her, fordi... okay. Se, der er alle mulige sten her. Hej. Mindplate booster den psykisk angreb. Okay, vent lidt, det skal jeg lige tjekke. Det kunne faktisk godt være sådan noget. Mind, det lyder som sådan noget, der booster psykisk angreb. Har vi det? Mindplate. Ja, psykisk angreb. Ej, hvor nice. Den får du lige, Morten. Ikke at vi har brugt dig så meget, men du får den lige. Vi kan nok godt bruge det. Ej, hvor fedt, så ligger den bare. Okay, der er mange items, der ligger sådan helt vildt random steder, som er helt vildt gode. Hov, hvem har vi her? Det kunne jeg da ikke huske. Stop lige der, jeg husker dig. Du er den, som ødelagde vores planer. Vores fossilfindingsplaner. Og nu er det her, og du står her rundt om de her sten. Har du nogen anelse om, hvad de i virkeligheden er? Selvfølgelig ved du ikke det. Du ved ingenting om den legende, om de for 3000 år siden, som siger, hey, hvad er det egentlig, den siger? Nå, lige meget. Hvem tænker også på det? Det er på tide for mig for endelig at få noget sød hævn over dig med stil. Okay, du kommer bare. Okay, det er en af dem, vi har kæmpet mod ned i den her grotte. De der grunts der. En Houndour, så er det godt, vi starter med den gode Lasse. Okay, noget vand i hovedet på ham der. Okay, det er faktisk meget nice at købe tøj det her, fordi man når lige at se sin træner. Det er ikke ligesom, det er dog ikke ligesom i Sun and Moon, hvor man kan se træneren hele tiden. Det er kun lige i starten. Okay, hvad har vi mere her? Golbat. Vi skal lige prøve Morten. Morten har boostet psykisk angreb nu. Så nu skal vi lige se, om han ikke lige får et moment to shine. Wow. Morten ser simpelthen så syg ud. Sej beam. Oh my god. Hvad er der med det her spil og confusion? Kom så. Ej, det er ikke nok. Oh, please. Please, please, please. Bite er super effektiv. Please, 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 please. Ja, det er godt, Morten. Okay. Nu fik vi endelig lidt held. Okay, han burde også one-shot, men det er fordi, han er så lavt level i forhold til ham. Hvor højt level var den i forhold til Morten? Var den 4 levels højere? Jeg tror, den var. Det var ret voldsomt. Åh, hvor er det dog synd. Du har slået mig igen, men når jeg taber, så taber jeg det mindste med stil. Det er faktisk det nice tøj, vi har fået. Og jeg er fan af, at vi ikke købte de der solbriller. Man kunne købe nogle solbriller. Hvad? Hvordan kunne jeg tabe igen til sådan en lille idiot som dig? Hvad er du, en eller anden slags træner, elev eller et eller andet? Hvad får vi nu? Der er et hologram. Hologram, jeg ser. Selvfølgelig. Jeg elsker den der holocaster. Jeg kan få opdateringer om mission i real time, og det er et rimelig stilet stykke værktøj. Nå, den der har fundet på det her, må være et virkelig stilet en virkelig stilet individ. Og på den note, så er det på tide på, jeg smutter med stil. Okay, så han skrider. Skal vi lige hele Morten Lorden op her? Morten Lorden! Det er Orden, Morten! Vi havde en gut i min folkeskole, der hed Morten. Jeg ved ikke hvorfor, der blev hele tiden sagt, det er Orden, Morten! Ret synd for ham.
Jeg kan huske, han blev drillet ret meget af nogle af de andre. Heldigvis så var jeg aldrig efter ham. Jeg har ikke rigtig været sådan en, der har mobbet eller drillet. Det har jeg ikke, heldigvis. Det vil jeg i hvert fald tro, at folk vil mene. Nå, hapsen, snapsen. Jeg mødte faktisk en, der hed John engang. En af mine venner, som sagde til mig, at det havde jeg ikke været. Han var også en, der blev mobbet. Men til gengæld kan jeg huske, at jeg var ikke rigtig gør noget ved det, kan jeg huske. Jeg har gået på nogle ret skrællede skoler, vil jeg gerne sige, i folkeskolen. Nogle rigtig dårlige skoler. Ikke, jeg skulle til at sige, jeg har gået i skole i Nordjylland, hvor jeg gik på en rigtig, rigtig god skole. Der hed Seby Sydskolen, hed den dengang. Jeg ved ikke, om den hedder det stadigvæk. Super god skole. Jeg havde nogle fantastiske lærere. Og jeg kan lige så godt name drop dem. Tenna og Peter Hård. Der er sikkert mange, der har haft Peter Hård oppe i Nordjylland. Så nogen, der har haft ham. Fantastisk lærer. Tenna, fantastisk lærer. Super god skole. Så kom jeg til Næstved. Nogle dysfunktionelle skoler, jeg kom til. Woo! Så, jebber. Sådan kan det også være. I hvert fald i forhold til derop. Der var styr på tingene. Nå. Så, men jeg har prøvet lidt at være til gengæld. Jeg føler lidt, at jeg er sådan en okay Kølia. Hvad er det for en Pokémon? Jeg har lyst til at skifte Samse, bare fordi det er sjovt at spille med Samse lige. Jeg går lige Samse. Jeg går lige der Poison og der Venusaur. Jeg føler lidt i hvert fald, det vil sige, at jeg er blevet en ret tolerant type på grund af... Oh my god, this is bad. Nej, vent lige lidt. Den er også græs. Jeg tror faktisk, at Venusaur kunne være godt mod den. Vi prøver lige at lade være med Poison, for jeg tror, jeg skal give den gas med det samme. Wow! Det var rimelig godt tænkt, det der. Fair nok. Jeg kan ikke klare at styre min ukontrollerbare kraft. Fair nok, mester. Jeg tror, vi får så mange penge lige nu. Jeg er så... Det er svært at styre. Hopper lige. Thunderstone. Oh, vi kan få en Jolteon, hvis vi ved det. Vi vil have en Jolteon. Ej, vi har så mange forskellige mærkelige Pokémon, vi kan få. Der er en Flare Good. Kan du se, at os voksne er travlt? Du skal ikke forstyrre vores arbejde, knægt. Eller barn. Det er knægt kid. Barn er det mere, ikke? Men... Jeg synes bare, at knæk passer bedre, men det gør det bare, og det virker bare ikke helt så godt. Okay, det er ikke så fedt at være op mod en Electrike. Ved du hvad? Det er faktisk igen, tror jeg, Samse, der er bedst. Det er lidt sjovt, hvis jeg vil skifte... Problemet er, hvis jeg skal skifte en, så skal næsten være Rasmus, der skal skiftes ud. Jeg synes ikke, den er så fed, den Pokémon, i det her matchup, fordi vi har Charizard, eller vi får Charizard. Det skulle være den, vi skulle skifte ud, og så få for eksempel en Jolteon på, eller sådan et eller andet den scene. Men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det, så mangler vi en flyvende. Jeg tror dog, at Charizard kan lade fly, så jeg tror ikke, det er så slemt igen. Nej, vi kører lige Poison her. Jeg kan ikke finde ud af, det er lidt ærgerligt, jeg mener, at Poison Powder er... Ja, nej, 100%. Okay, hvis vi nu kun kører Venusaur, hvor meget skade er det så? Det er vist et ret godt angreb, nemlig. Hvor meget skade gør du, Gloomy? Jeg skulle bare have gjort det til at starte med. Super godt det der. Det er elektricitet mod græs er poop. Super nice. Nede med dig, Electrike. Nå, hvad har vi ellers her? Krogonk. Det er den der mærkelige Pokémon, jeg aldrig helt fatter hvad er. Og det var den, Gloom var rigtig dårlig mod, nu hvor jeg husker det ordentligt. Ved du hvad? Jeg har lyst til at prøve Amura. Jeg tror, det er en fejl. Men lad os lige prøve at se, hvad den kan mod den. Det kan godt være, at det skulle være Rasmus, faktisk. Fordi den var flyvende. Vi finder ud af, hvad der sker her. Is, tror jeg nemlig er sådan... Vi kan også prøve at kaste sten i hovedet på den. Vi har boostet stenangreb nemlig på den her Pokémon. Den er hurtigere. Nå, det var ikke særlig effektivt, faktisk. Men, og så mistede den speed. Den bruger Poison Sting. Det er ikke særlig godt. Okay, hvad sker der, hvis vi kaster is i hovedet på den? Er det bedre? Det var faktisk ret meget skade, den gjorde, fordi den har boostet stenangreb. Godt, Amura. Amumamura. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at sige det der. Der er forresten folk, der efter mig, på grund af at udtaler Pokémonernes navne forkert. Det er bare sådan der. Sådan bliver det. Nå, hvis det skal være sådan, så bliver jeg bare nødt til at stoppe med at arbejde. Jeg er ked af det, hvis jeg udtaler Pokémonernes navne forkert. Det kan jeg ikke gå for. Der er så mange af dem. Og jeg ser ikke animen mere, den der tegnefilm. Det gør jeg altså bare ikke. Det er simpelthen
Det er simpelthen for meget. Vi kæmper lige mod den sidste flare grunt her, tror jeg. Jeg inspekter stenene, og jeg inspekter dig, eller holder øje med dig nu. Team flare grunt. Go pin. Oh. Men den anden er jo nok bare poison egentlig. Det kan godt være, at jeg bare skulle skifte til Morten. Ved du hvad? Nu har jeg haft Lasse inden for at få pengene, ikke? Så skifter jeg lige til Morten her. Okay, Morten. Han har også boostet Psychic, faktisk. Det er ret godt. Sludge. Åh, vi er blevet poisoned. Øv, og vi har også lige taget skade af det der. Han ser også bare... Seriøst, Morten, den der Pokémon, den ser bare ud sådan... Hvad er det, jeg laver her? Det ser ud som, har den værste dag i hele verden. Det er virkelig ærgerligt, at den ikke lige har de der to levels mere. Vi var hurtigere end den, var den ikke? Jeg tror, vi var hurtigere end den der. Så jeg tror faktisk, vi tager den ned. Ved du hvad? Vi kører. Kom så, Morten. Ja, yeah. Til gengæld. Morten tæsker til gengæld. Den har forholdsvis meget liv, virker som om en psychic Pokémon. Den er okay. Jeg kan godt lide Morten. Morten, giv den gas. Hvad siger du til os? Jeg kan se, at du er stærkere end mig. Fedt! Og videre smutter vi. Så tror jeg faktisk, jeg stopper det her afsnit her. Tusind tak, fordi jeg har set med. Efterlad et like og en kommentar, og del serien med jeres venner. Det her, det er Pokémon X. Tusind tak, fordi jeg har set med. Efterlad et like og abonner på kanalen, og del serien med jeres venner. Og så ses vi. Hej hej.